Jeg går altid sådan og glæder mig til, når vi skal have nogle events heroppe, fordi hver gang jeg kommer op, så er det ligesom at komme hjem. Altså, jeg føler mig vildt meget hjemme heroppe. Når vi så skal have et arrangement her, at man så inviterer folk ind i sit hjem. Det her med, at vi har jo fået Brotårnet som ramme omkring at kunne skabe nogle fede events. Vi har 180 graders virvar og Nom de Plume i tårnet. Ligesom vi har haft en masse andre forskellige kunstnere heroppe, så kommer de i dag, og vi glæder os vildt meget til det. Hallo! Hej! Skal I til koncert? Ja! Fantastisk! Ja! Jeg har brugt hele min sommerferie på at arbejde på det her projekt, fordi at det giver så mange gode oplevelser til borgerne, og til mig selv, og til turister, og til alle jeg møder. De har sådan en helt speciel oplevelse her i tårnet. De får sådan nogle høretelefoner på, og så kan man kun høre, at hun synger, når man ikke har høretelefoner på. Når man så har høretelefoner på, så kan man høre, at bandet spiller, og hun synger i et mix. Them coming in the night. Vi havde et helt brotårn, og så vidste vi ikke, hvad vi skulle bruge det til. Og det var os, der hele tiden skulle ud og samle kunstnere ind til det. Og nu kommer de til os. Så nu kommer de og spørger forskellige bands, kan vi ikke spille en koncert heroppe, eller kan vi ikke lave en fotoudstilling? Tak fordi vi må komme og spille. Tak fordi I kan komme og spille. Det giver en rigtig rar ro, eller sådan en dejlig fornemmelse inde i, at man har været med til at skabe så god en oplevelse. Altså det er noget, som man ikke kan få nogen andre steder.